Jeg har puttet 2 skumfiduser ind i mikroovnen i 45 sekunder, og så skal de i fryseren bagefter. Skumfiduser? Så lad os se, hvordan det går. Så ja, der er stadig lige 12 sekunder tilbage, og så efter så tager vi dem ud, og så putter vi dem i fryseren. Og de er meget store lige nu. Okay, vi skal have dem i fryseren nu. Far, kan du hjælpe mig? Nu er de altså i fryseren. Vi skal lige sætte en timer herovre på. Skumfiduser. Så 10 minutter, så nu starter vi 3 nu. Så nu er der sat en timer på 10 minutter, så skal vi have dem ud og smage dem. Og sådan lige der, men det kunne jeg allerede godt se, at de var faldet så lidt, så de sådan bare var flade. Men bare de smager. Der er så gået 5 minutter, så nu vil jeg lige kigge til dem. De er stadig bløde, men de er blevet lidt hårdere, så jeg glæder mig til om 5 minutter. Vente. 2 minutter. Jeg kan høre noget, der piper. Og jeg tager dem ud nu. Det er lige... Og sådan... Jeg tror, de er... Ej, der kom lidt papir på. Okay, sådan der. Lad os smage dem. Jeg kan se, at de er sådan lidt brændte ind i, men det går nok. Lad os smage. 3, 2, 1, skål. De er sådan lidt brændte ind i, og det gør bare ikke noget. Ej, jeg vidste min far, det der knæk, de siger. Det ligner der, det har papir i. Men det er altså bare sådan, fordi de er lidt brune. Vi ses. Prøv det, bare prøv det. 45 minutter i mikroen. Nej, sekunder i mikroen og 10 minutter i fryseren.